Temporary Expert. Når du bruger Remote Eye og er forbundet til en platform, kan du, som du ved, få hjælp fra en ekspert, som du allerede er forbundet til. Du kan også bruge Remote Eye til at få hjælp fra en ekspert, som ikke allerede er en del af løsningen. For at gøre dette, kan du bruge Temporary Expert. I dine briller skal du sige kommandoen Temporary Expert og sige yes. Og du kan nu se en gæstekode og en URL. For at den eksterne ekspert kan oprette forbindelse, skal de skrive URL'en som vist her. De behøver ikke at indtaste et brugernavn eller en adgangskode. De skal blot indtaste gæstekoden og klikke på login. Når de har gjort dette, kan de se, at der kun er én enhed, fordi de kun har adgang til den specifikke enhed via gæstekoden. Nu kan den eksterne ekspert oprette forbindelse til dig, og de har de samme værktøjer, som eksperter normalt har i Remote Eye. Den eneste forskel er, at de ikke har adgang til arkivet. De kan derfor ikke gemme indhold.